Hvad så? Velkommen tilbage, venner. I dag der skal vi høre Korn, og for YouTubes største millennial, så er det fucking optur at have noget Korn og reagere her på kanalen. Det er ikke bare Korn, det er nyt Korn. Og hvad der er endnu federe, det kommer til Diablo 4 Expansion. Hør nu her. Da jeg var ung, da jeg var en pur ung knægt, da jeg skulle konfirmeres, var mit største fucking ønske i verden at få penge nok til, at jeg kunne købe en computer, der kunne afspille Diablo 2. Og gud, jeg har spillet meget Diablo 2. Det her er soundtracket til udvidelsen af Diablo 4 med et af min absolut yndlingsband. Jeg lige før jeg vil sige, at jeg er så hyped, at det næsten kun kan skuffe. Men det tror jeg ikke, det gør, fordi de sidste par plader, Korn har udgivet, har været top fede. Og hey, lad os da prøve at tjekke det ud, venner. Blood and gore. Okay. Okay, Mars. Der er ikke noget, der slår et godt go, hist og her. Go! Okay, vi blander tegnefilm og rigtig film. Ja, mand. Og Jonathan Davis, han lyder som om det var 1995. Altså, det er en gigantisk fornøjelse at høre det her. En lille smule af det der beskidte slap bass, som ellers har været en lille bitte smule vangelvare på de seneste par plader, men som jo Korn ellers er så modbydeligt kendt for. Nej, det er fedt. Det er topfedt, det her. Go! Ja, mand. Siger han so betrayed eller soul betrayed? Det kunne være så fedt, hvis han siger soul betrayed. Skal lige læse teksten her efterfølgende. Ja, lige præcis. Det er fedt, mand. Og det der helt melankolske omkvæd, som altså er så betegnende for, hvad skal man sige, nu-metallen, som blander flere genrer, altså. Og Korn var jo i min sølle optik forgangsmændene på nu-metallen, altså. Vi snakker, der havde ikke været nogen Linkin Park, der havde ikke været nogen Evanescence, der havde ikke været noget Slipknot, der havde ikke været noget Deftones, der havde ikke været noget Static X, hvis ikke det var for Korn. Så du ved, det er hip-hop grooves, det er melodiske omkvæd og benhård fucking ærlig lyrik.
Og så en lille bitte smule af det der ekstra edge, som metallen også kan. Det er lige mig, det her, venner. Det er det bedste, vi har hørt her på kanalen endnu. That's soul betrayed. Ja, mand. Ja. Okay, det var fedt. Er du gal? Det var top fedt det her. Jeg har lige fundet teksten her, venner. Og fordi jeg var lidt i tvivl om Jonathan Davis, han sang So Betrayed eller Soul Betrayed. Og omkvædet, det lyder sådan her. Help me free the ones I saved. And I can walk the path that's laid. Break me. Take me all the way. Soul Betrayed. Fuck, hvor er det godt. Det er altså lige ned i min boldgade, det her. Jeg har tit sagt her på kanalen, at jeg går ekstremt meget op i lyrikken, og vi har været igennem noget rigtig bras, men nu rammer vi fandme noget, der giver mening her. Jeg synes virkelig, det var fedt. Jeg synes også, musikken var fed. Jeg er virkelig glad for, at de havde fået den gode gamle slap bass tilbage, du ved, godt tonet ned. Rigtig beskidt bass, der blev kørt på den nummer her. Det visuelle var jo lige Diablo-stil, kan man sige. Hovedsageligt foregår det i sådan en stor kirke, hvad hedder det, kloster måske. Det er jo Bad Meets Evil, der kommer den her kæmpe store dæmon op, som nok er Diablo eller Mephisto eller Baal, eller hvem det nu er, vi lige har med at gøre her. Og til sidst så kommer der 2 krigere ind, som jo ender med at, slay the dragon. Var det en paladin måske, og en monk, der kommer ind der til sidst og kæmper sammen. Men der var et super fedt visual på et tidspunkt, hvor den her store dæmon spider et menneske med sine lange negle og fingre, og bare bliver delt i 2. Og Korn, som er klippet ind i det, som er filmet rigtigt, hvor de står og spiller, det så fedt ud. Jeg elsker et godt go, og dem fik vi et par stykker af heri. Var 3-4 stykker måske lige rigeligt. Der er jo ingen, der har ret meget bedre go end Jonathan Davis. Det var super fedt. Et af de numre, som de er mest kendt for, er jo Blind, som starter med det her Are You Ready? Efter en lang intro. Og hvis man har været til en Korn-koncert, dem har jeg været til nogle stykker af, så ved man, at det er den perfekte intro. Og det gør Korn altså bedre end ret mange andre. De har et pre-chorus, som jeg også er ret vild med. Det går sådan her. I've had enough of you. There's nothing you can do. Hey you, don't you come at me suddenly. Det er fedt. Og så kommer der den her bro, hvor at, nu ved jeg ikke lige, hvem det er, der er backup-sangeren her, om det er Head, det er det måske nok, som bare skriger, for God. Og Jonathan Davis synger, I can't help this feeling haunting me. For God, you can't break these songs of hate. For God, hope is fading, lies controlling me. For God, you can't face that this is fate. For God, you can't break these songs of hate. For God, you can't face that this is fate. Nå, det er fedt. Uden tvivl det fedeste nummer, vi har hørt her på kanalen endnu. Selvom vi egentlig har hørt nogle okay nummer, det her, det er, ja, i min optik, så er vi oppe på en 9 ud af 10. Hold kæft, hvor var det fedt. Og vi er altså inde i en periode lige nu, hvor der sidste år kom nyt Deftones. Jeg ved, Evanescence arbejder på et nyt album. Slipknot er altid på den, kan man sige. Det er ligesom, at der er kommet en revival for nu-metallen, og meget få ting her i livet gør mig gladere. Tak fordi I har set med. Vi ses i den næste.